Velkommen indenfor her i Unibet Expert TV-studiet. Det er blevet tid til Åke Hareides anden kamp i spidsen for det danske fodboldlandshold, når de rødhvide rejser en tur til Skotland for at spille testkamp mod skotterne. Og Zac Egholm, vi havde masser af spørgsmålstegn før kampen mod Island. Fik du svar på nogle af dem, og kan du så give os lidt analyse frem mod kampen mod Skotland? Ja, altså de fleste af de spørgsmålstegn, jeg havde i hvert fald, det var selvfølgelig omkring den nye formation. Det synes jeg så spændende ud. Og samarbejdet i midterforsvaret, Andreas Christensen med nærmest et gennembrud her, gjorde det rigtig, rigtig godt. Og så fremme i banen, ja, der havde han altså fundet nogle rigtig, rigtig gode løsninger, Åke Hareide. Fik iscenesat Christian Eriksen på fornuftig vis, fik en masse løb omkring ham, både via kanterne, også fra kammeraterne centralt i virkeligheden, men i særdeleshed fremme, Yusuf Poulsen og Nicolai Jørgensen, samarbejdet dem imellem, rigtig, rigtig spændende. Og så Nicolai Jørgensen selvfølgelig med to mål, sådan lidt en frontfigur i forhold til den del i hvert fald, hvor det tidligere knebet for det danske landshold. I min bog, Christian Eriksen, man of the match for Danmark, han gjorde det blændende. Frem mod kampen mod Skotland her, en lidt vanskelig opgave at blive klog på, de her skotter, som jo faktisk scorede i alle på nær en af deres EM-kvalifikationskampe. De scorede altså både ude og hjemme mod både Tyskland og Polen. Det er altså stærke nationer, så de kan noget, de her skotter, som også senest vandt deres testkamp i Prag med 1-0. Så det er en flot bedrift også, dem skal vi tage alvorligt. Men jeg har altså en fidus til, at Danmark har tanket så meget selvtillid og rider på den her begejstring fra kampen mod Island, at man kan tage til Skotland og vinde. Og nu prøver jeg altså at gå linjen ud, for jeg tror ikke, vi kan holde Skotland fra scoring. Så mit spil går på, at Danmark vinder, men skotterne scorer også. Og det kan altså give et rigtig, rigtig godt odds, hvis min spotter går hjem her. Tak for det, og så krydser vi fingre for et godt dansk resultat oppe i det skotske. Og husk, der er masser af spilmuligheder på sådan en landskamp. Alt sammen finder du naturligvis inde på unibet.dk.